Denne video er til dig, der lige har startet et momsregistreret ApS, altså et anpartsselskab. Som ny selskabsejer har du sikkert rigeligt at se til. Derfor har vi samlet det vigtigste, du skal vide i denne video, så du kan komme godt fra start. Det kan være, at du allerede har besluttet dig for at få hjælp til dit regnskab af en revisor eller en bogholder, eller måske du gerne selv vil bogføre selskabets regnskab. Uanset din beslutning, giver videoen god viden om dit ansvar og hvad du skal være opmærksom på. I videoen ser vi nærmere på, hvorfor du skal adskille din private og selskabets økonomi, hvordan du indberetter løn og får skattefri kørselsgodtgørelse, hvordan du bogfører og laver regnskab, og hvordan du indberetter og betaler moms. Som selskabsejer har du meget at holde styr på, og det kan virke som en mindre detalje, om du bruger dit eget eller selskabets dankort, når du er ude at handle. Men det er vigtigt, at du holder din private og selskabets økonomi skarpt adskilt, så du ikke kommer i klemme og risikerer at lave et lån i selskabet, som du skal betale skat af. Selskabet er nemlig en selvstændig juridisk enhed, så hvis du blander din og selskabets økonomi sammen, kan du risikere at betale ekstra skat og få en bøde. Du opdeler økonomien ved, at selskabet har sin egen bankkonto i selskabets navn, og at du ikke bruger selskabets bankkonto til at betale for dine private udgifter. Gør du det, betragtes det som en hævning i selskabet. Det kaldes også et aktionærlån, og du skal betale skat af det. Du må f.eks. ikke bruge selskabets dankort, når du er nede i supermarkedet og køber ind til aftensmaden. Heller ikke selvom du senere overfører pengene fra din konto til selskabets konto. Varerne skal være købt til selskabet. Det er derfor kun i orden at betale med selskabets dankort, når du køber noget til selskabet. F.eks. printerpapir til selskabets printer. Lad os tage et eksempel. Jakob er inde på en webshop, hvor han skal købe en arbejdscomputer til selskabet. Han ser et godt tilbud på en gamermus på 600 kroner, som hans søn ønsker sig. Han tilføjer derfor musen til købet og betaler både computer og mus med selskabets dankort. Hvad betyder det for Jakob, at han køber gamermusen? A. Ingenting. Det er hans selskab, så han må bruge selskabets dankort, som han vil. B. Ingenting. Hvis han overfører de 600 kroner fra sin private konto til selskabets konto. Eller C. Han skal beskattes af købet, uanset om man overfører de 600 kroner til selskabets konto. Du får lige lidt tid til at tænke over svaret. Hvis du mener, at Jakob skal beskattes af de 600 kroner, har du ret. Når Jakob betaler for gamermusen med selskabets dankort, skal han beskattes af beløbet, som løn eller udbytte. Det gælder også, selvom Jakob opfatter det som et lån, som han hurtigst muligt betaler tilbage. Hvis du på et tidspunkt har lånt penge til selskabet, skylder selskabet dig penge. De penge må du gerne tage ud af selskabet igen, for så er der tale om en tilbagebetaling af et lån. Men hvis du hæver mere end selskabet skylder dig, så låner du penge af dit selskab. Og så er der igen tale om et aktionærlån. Det betyder, at du skal betale skat af det beløb, du har lånt, og det kan også give en bøde. Da du stiftede dit ApS, indskød du mindst 40.000 kroner i selskabskapital. Vær opmærksom på, at det ikke er et lån, du har givet selskabet. De 40.000 kroner har du fået anparter for, og derfor skylder selskabet dig altså ikke 40.000 kroner. Du kan derfor ikke bare hæve de penge ud igen, da de tilhører selskabet. Løn og kørselsgodtgørelse. Nu kommer vi lidt ind på, hvad du skal være opmærksom på i forhold til løn og skattefri kørselsgodtgørelse. For at selskabet kan udbetale løn til dig eller en anden ansat, skal selskabet registreres som arbejdsgiver på virk.dk og tilmeldes e-indkomst i Tag Selv Erhverv. Du skal altså være ansat i selskabet, for at selskabet kan udbetale løn til dig. Hvis du bare hæver penge ud af selskabet, låner du penge af dit selskab. Som arbejdsgiver skal selskabet indberette løn og betale A-skat og AM-bidrag med mere hver måned. Du indberetter på Tag Selv Erhverv via e-indkomst eller beregningssystemet Letløn. Du kan også få hjælp af et lønbureau. Hvis selskabet en måned ikke udbetaler løn, skal du stadig indberette til os. Det gør du ved at lave en såkaldt nulangivelse. Glemmer du at indberette, laver vi et skøn af den manglende indberetning, og det koster selskabet 800 kroner i afgift. Hvis du udbetaler løn via et lønbureau, kan du også få lønbureauet til at lave en nulangivelse, eller selv lave den i e-indkomst. Får du som ansat i selskabet et personalegode som f.eks. fri telefon eller fri bil stillet til rådighed, så husk, det er skattepligtigt, og det også skal med på dine lønsedler.
Hvis du gerne vil vide mere om ansatte, løn og personalegoder, kan du gå ind på skat.dk/start selskab ansatte. Og nu til et andet emne, vi ofte får spørgsmål til. Hvordan selskabet kan udbetale skattefri kørselsgodtgørelse. Skattefri kørselsgodtgørelse kan kun udbetales fra selskabet til dig for den periode, du får løn. Lønnen skal svare til, hvad en anden person ville få for samme arbejdsindsats. Læs mere på skat.dk/kørselsgodtgørelse. Bogføring og regnskab. Bogføring og regnskab var næppe det, der fik dig til at starte et selskab. Men det er vigtigt, at du har styr på det, så du undgår et uoverskueligt regnskab. Vi vil derfor se nærmere på 3 krav til selskabets regnskab. For det første skal du sørge for, at selskabet opfylder kravene i bogføringsloven, årsregnskabsloven og til det skattemæssige årsregnskab. Det vil sige, at du bogfører løbende og laver regnskab i selskabet. For det andet skal du dokumentere alt i regnskabet. Gem derfor altid alle bilag. For at kunne dokumentere omsætningen, skal du lave en faktura på alt det, selskabet sælger, eller slå salget ind på et kasseapparat. En faktura skal overholde en række krav for, at et salg kan dokumenteres, og for at din kunde kan trække udgiften fra i sin virksomhed. Kravene er købers navn og adresse, selskabets navn og adresse samt CVR-nummer, fakturanummer, fakturadato, det vil sige den dato, selskabet udsteder fakturaen, eventuel leveringsdato, beskrivelse og antal, enhedspris, samt momssatsen og momsbeløbet. Selskabets bogføring skal laves med udgangspunkt i bilagene, f.eks. din fakturaer. Hvert bilag skal nummereres og gemmes i 5 år, så du kan dokumentere, at bogføring og regnskab er korrekt. Når bogføring laves løbende, er det langt nemmere at få styr på selskabets årsregnskab. For det tredje skal du nemlig senest 6 måneder efter regnskabsårets afslutning indberette selskabets årsrapport til Erhvervsstyrelsen på baggrund af årsregnskabet. Udover årsrapporten skal du også lave et skatteregnskab og indberette selskabets overskud eller underskud på selskabets oplysningsskema til Skattestyrelsen. Du kan læse mere om kravene til selskabets bogføring, regnskab og årsrapport på erhvervsstyrelsen.dk/årsrapporter-regnskaber. Her kan du også læse mere om reglerne til digital bogføring, eventuelt krav om revision og bogføringsprocedurer, f.eks. hvordan selskabets regnskabsmateriale opbevares på en sikker og tilgængelig måde. Det er i sidste ende dit ansvar som selskabsejer, at selskabet lever op til de krav, der er til bogføring, regnskaber og indberetningspligter, som f.eks. indberetning af moms. Moms. Nu vil du få de vigtigste momsfrister og se, hvordan du indberetter og betaler moms. Når du har et momsregistreret selskab, skal man til at starte med indberette moms hver kvartal. Selvom selskabet hverken har haft indtægter eller udgifter i et kvartal, skal du lave en indberetning alligevel. Det hedder at lave en nulindberetning. Hvis du ikke indberetter selskabets moms eller nulindberetning til tiden, laver vi et skøn over momsen. Men det kan være langt fra virkeligheden, og du kommer måske til at betale for meget i moms. Derudover koster det 800 kroner i afgift. Fristen for at indberette og betale moms er 2 måneder og 1 dag efter kvartalets udløb. Hvis du skal indberette og betale moms første kvartal, er sidste frist den 1. juni. Du kan altid indberette momstallene lige efter kvartalets afslutning, altså her fra 1. april og frem til den 1. juni. Skal selskabet betale moms, kan du tidligst betale 5 hverdage før den sidste betalingsdag. Det skyldes reglerne i opkrævningsloven, der siger, at vi ikke må have virksomhedernes penge stående i mere end 5 dage før betalingsfristen. Du kan med fordel tilmelde selskabet til at betale automatisk med leverandørservice. Så slipper du for at huske at betale moms til tiden. Det er en god idé, hvis du gerne vil være i god tid med både selskabets momsindberetning og sikre dig, at betalingen sker til tiden og inden for 5-dagesreglen. Du tilmelder dig senest en uge inden din første momsindberetning. Se hvordan du gør på skat.dk/tilmeld leverandørservice. Du kan også sætte betalingen af momsbeløbet ind som en kommende betaling i selskabets netbank. De tal, du skal bruge til at lave selskabets momsindberetning, finder du i selskabets bogføring. Du skal huske at have alle bilag med for kvartalet, også selvom du har fakturer, der ikke er betalt. Hvis du forestiller dig, at selskabet i et kvartal har udskrevet 2 salgsfakturer, lægger du momsbeløbene på fakturerne sammen. I dette eksempel giver det 10.000 kroner i salgsmoms. I samme kvartal har selskabet købt varer til videre salg. Her har du 2 fakturer, hvor momsen tilsammen giver 6.000 kroner.
Når tallene trækkes fra hinanden, kan du se, at selskabet skal betale 4.000 kroner i moms. Når du skal lave selskabets momsindberetning, har du sikkert bogført mange flere bilag. Du aflæser de momstal, du skal indberette i selskabets bogføring. Du skal tælle alle momsbeløbene på købsfakturer og salgsfakturer sammen og indberette de samlede beløb for kvartalet. Når du skal indberette momstallene, logger du ind på skat.dk/tag selv erhverv. Har du ikke tidligere logget på Tag selv erhverv, så gå ind på skat.dk/hjælp til TSE og læs, hvordan du gør. Klik nu på moms, klik herefter på momsindberetning og så indberet moms. Nu vælger du den momsperiode, du vil indberette for. Hvis du hverken har købt eller solgt noget, skal du vælge 0 indberet. Har der været aktivitet, vælger du i stedet indberet. Opdater eventuelt dine kontaktoplysninger og tryk på næste. Nu skal du indberette momstallene for dansk salgs- og købsmoms. I dette eksempel skal der indtastes 10.000 kroner i salgsmoms og 6.000 kroner i købsmoms. Har du handel med udlandet, skal du huske at udfylde felterne i handel med udlandet. Læs mere på skat.dk/moms udland. Husk også at udfylde energiafgifter, hvis du har ret til at få refunderet f.eks. elafgift og vandafgift. Moms i alt er differencen mellem salgs- og købsmoms. Ved denne momsindberetning skal selskabet betale 4.000 kroner. Til sidst trykker du på godkend og får en kvittering på, at vi har registreret momsindberetningen. Nu kan du vælge at godkende betalingen via leverandørservice, hvis selskabet er tilmeldt, eller sætte beløbet til betaling i selskabets netbank. Du kan altid på selskabets skattekonto på Tag selv erhverv se, om selskabet har betalt f.eks. skyldig moms, eller måske har moms til gode, der ikke er blevet udbetalt. Læs mere på skat.dk/skattekonto om, hvad skattekontoen er og hvordan du bruger den. Lad os slutte af med et eksempel på købs- og salgsmoms. Den 15. marts var der et varekøb på 10.000 kroner med en moms på 2.500 kroner. Den 25. marts var der et varesalg på 30.000 kroner med en moms på 7.500 kroner. Og den 4. april var der et varekøb på 5.000 kroner med en moms på 1.250 kroner. Nu skal du selv prøve at beregne momsen for første kvartal. Er det rigtige svar A. 5.000 kroner? Er det B. 3.750 kroner? Eller er det C? Det afhænger af, om selskabet har modtaget og betalt pengene. Du får lige lidt tid til at tænke over svaret. Det rigtige svar er A. 5.000 kroner. Det er det, fordi vi har et varekøb med en moms på 2.500 kroner og et varesalg med en moms på 7.500 kroner. De to tal trækker du fra hinanden for at finde momsen for kvartalet. Det er disse beløb, du skal bruge, for de ligger inden for første kvartal. Varekøbet den 4. april ligger i andet kvartal. Derfor skal moms af varekøbet den 4. april på 1.250 kroner ikke tages med her, men først på næste momsindberetning. På skat.dk/startup kan du få masser af hjælp og viden til dig som ny selskabsejer. Blandt andet en checkliste med gode råd, hvordan du betaler selskabsskat og indberetter løn. Du er også altid velkommen til at ringe til os på 72 22 28 82. Nu har du fået en kort intro til det vigtigste, du skal vide som selskabsejer. Det vigtigste, du skal huske er: adskil din private og selskabets økonomi, registrer selskabet som arbejdsgiver for at udbetale løn til dig selv, indberet moms 4 gange om året. Skat er ikke enkelt, men det må gerne føles sådan.